Hallo, goddag, goddag og velkommen til dagens video, som bliver en anelse kortere end de resterende her på kanalen. Det er nemlig sådan, at i morgen, torsdag, og så til og med mandag i næste uge, der kører vi en masse lagersalg inde på min merchandise. Eller dem, der står for min merchandise, de kører noget lagersalg. Og til det, så har jeg valgt at se 33% rabat på alt Tornskjold merchandise. Hvornår det foregår? Jo, det foregår i Hørning. Så hvis det er, du bor i nærheden af Hørning, eller eventuelt kan overtale forældrene til ligesom at have en forlænget weekendkørsel til Hørning, så kan du simpelthen opnå en masse super awesome rabatter. Og det er ikke kun rabatter på sådan mine produkter, der er der. Det er vist også nogle af de andre, der sådan har hos Med City. I må ikke kigge mig op på det, men jeg mener, der er en masse andre YouTubere, som også har en masse gode tilbud. Så hvis du ikke vil gå glip af det, eventuelt købe nogle af mine produkter og få 33% rabat på hvilket som helst. Det kan være drikkedunk eller helt op til sengetøj. Der er i hvert fald masser af penge at spare. Men for at tage del i de her tilbud, så smut forbi Hørning. Der står dage og tider her til højre for mig, og så her nederst på skærmen, der står der også selve adressen til, hvor det er henne af. Og jeg er selvfølgelig nok også lige huske at smide adressen ned i kommentarfeltet og i beskrivelsen på den her video, så I er sikre på, at det er den rigtige adresse, I får slået ind. Personligt så vil jeg gerne selv have været der til lagersalget for ligesom at sige hej til nogle af jer, men jeg har desværre rimelig travlt hen over weekenden. Men når det er sagt, så håber jeg, at der er mange af jer, der vil tage smut forbi, eventuelt godt køb. I skal huske på, at det støtter kanalen super meget, hvis I vælger at gøre det. Og når det er så sagt, goddag, goddag, tusind tak. Vi er så med i dag, og ses bare i morgen, hvor der kommer en super awesome video. Hej!